Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Jeg går lidt rundt her i Mercedesborg-skoven. Dejligt sted. Og jeg har lige været ind og lave et foredrag inde i Mercedesborg-hallen og i de tilstødende lokaler for en masse sultne og motiverede og energiske, entusiastiske jobsøgende. Og jeg synes faktisk, at det foredrag, jeg har lavet i dag, har været et foredrag, der har været et af de vigtigste, jeg har lavet længe. Fordi jeg synes, at nogle af de ting, jeg arbejder med, de er så sindssygt vigtige, når man tænker på, at en af årsagerne til, at vi jo tager ud og går til jobsamtaler eller på kundemøder, det er jo fordi, at dem, vi møder, de vælger os jo ikke kun på vores kompetencer eller det, vi ved, men de måler os også på, om de kan lide os eller ej. Og en af den måde, man opfatter mennesker, signaler primært på, det er jo gennem det nonverbale, det vil sige vores kropssprog, om vi smiler eller ikke smiler, vores holdninger, vores arme, vores ben og de signaler, vi sender generelt. Så derfor synes jeg, det har været rigtig, rigtig givende at få lov til at give nogle værktøjer til de her jobsøgende, som jeg lige har gjort nu. Og jeg vil bare sige til dig, at du skal tænke rigtig meget over, at når du møder andre mennesker, så er det jo lynhurtigt, vi dømmer hinanden. Det gør vi inden for meget, meget få sekunder. Så jeg har to spørgsmål, jeg godt vil stille dig, hvis du godt kunne tænke dig at blive endnu bedre til at arbejde med dit kropssprog og de signaler, du sender til andre mennesker. Det første spørgsmål, det lyder som følgende. Hvordan tror du, at du bliver opfattet af andre mennesker? Tænk over, hvordan du tror, andre mennesker opfatter dig. Er det energisk? Er det tillidsfuldt? Er det sjov? Er det humoristisk, imødekommende, reserveret eller provokerende? Eller hvad kan det være? Så hvordan tror du, andre mennesker opfatter dig? Spørgsmål nummer to, det går på, hvordan vil du gerne opfattes? Og tænk rigtig meget over, hvordan kunne du godt tænke dig, om andre mennesker opfatter dig? Skal du være troværdig? Skal du være sjov, humoristisk? Skal du være energisk, eller begejstret, eller motiverende? Hvordan vil du godt opfattes? Og når du så svarer på de her to spørgsmål, så skal du tænke over, om de her to spørgsmål, de hænger sammen. Forstået på den måde, er der en sammenhæng mellem den måde, du bliver opfattet på, og den måde, du godt kunne tænke dig at blive opfattet på. Og de to ting skal helst hænge sammen. Og hvis det ikke gør det, så skal du i hvert fald tænke rigtig meget over, hvad kan du gøre for at sende de signaler, der skal til, for at blive opfattet lige præcis, som du gerne vil. For ellers sker der tit det, at man måske bliver misforstået, at man tror, at man er smilende og sød og udadvendt og begejstret og energisk, men man bliver opfattet på en anden måde. Og så clincher det altså tit i mange forskellige situationer, så tænk over, hvordan du gerne vil opfattes, og så begynd at arbejde med det. Vi ses herfra. Hej.